Mit navn er Lonnie Overgaard. Jeg er specialistadvokat hos ML+, og jeg har været hos ML+ i 6,5 år. Mit speciale er inden for fast ejendom. Det gælder noget i det små, fra sommerhuse og parcelhuse, men også op til det helt store landbrugsejendomme. Når det gælder landbrugsejendommene og generationsskifterne inden for det, så er det fast ejendom plus meget mere. Der er meget tværfagligt samarbejde med mange rådgivere. Det kan være økonomikonsulenter, planteavlskonsulenter m.v. Min rolle som specialistadvokat er at lære fra mig til nye unge fuldmægtige, der kommer friske ud fra kandidatuddannelsen. De skal lære, hvordan er man en dygtig advokat, hvordan kan man videreformidle sin juridiske viden til rådgivning, der kan give værdi for kunden. Man kan være med til at hjælpe unge fuldmægtige at finde deres eget ståsted som rådgiver, at man kan virke som mentor for de unge mennesker. Det er et uhøjtideligt miljø, vi arbejder i. Man kan altid komme og spørge, men det vigtigste er, at den unge fuldmægtige føler, at man bliver uddannet godt i det her forløb, der er på de 3 år, man er fuldmægtig. Og jeg ser det som en vigtig opgave, at man skal give det videre, og det er der stor forståelse for her i ML+, at der skal være tid til det.